velkommen til afsnittet, hvad hvis I viser dig her med mod midten, så sidder I allerbedst. Så har I god mulighed for at snakke med vores robot. Mit navn er Annika, og jeg skal guide jer igennem jeres møde her med Robert. Og Robert, han er simpelthen Universes helt egen animerede robot. Ja. Ja, sådan. Så kan jeg nemlig se jer lidt bedre, og I kan se mig lidt bedre. Sådan der. Så tror jeg da lige, vi prøver igen. Hej med jer. Hej. Sådan der. Skal vi ikke lige høre, hvad han hedder først? Jo. Tobias. Åh, hedder du Tobias? Hvor er det bare et super sejt navn. Næsten lige så sejt som Robert. Nå, Tobias, hvad tror du, jeg har lavet på min ferie? Så er det dinosaurer. Tror du, jeg har været ude og jagte dinosaurer? Ja. Det har jeg i hvert fald. Og ved I hvad? Tobias' lillebror har da også lige hånden op. Hvad tror du også, jeg har lavet? Har du været i rummet? Ej, hvor er I verdensmester i at gætte? 10 point til jer, drenge. Det har jeg i hvert fald. Nu skal I bare se. Jeg har da taget en video med af det. Prøv bare lige at se. Ej. Prøv at se, så har jeg lige været en tur ude i rummet der. Men, altså Robert, vi har lidt snakket om, at du ikke må lyve, fordi, altså har du virkelig været derude? Det har jeg, og jeg har også været forbi Island, og jeg har været ude og jagte dinosaurer. Robert, altså, har du også jagtet dinosaurer? Det har jeg i hvert fald. Det var nemlig sådan, at jeg var forbi en øde ø på min ferie. Men, Robert, kan det nu også passe? Det kan det da i hvert fald. Det kan det. Jeg har faktisk taget et lille billede med af en dinosaur. Kunne I ikke tænke jer at se det? Kunne I tænke jer at se det? Yeah. Ja. Nu skal I bare se. Her kommer den. Er den ikke bare sejt? Og faktisk så er den også mega farlig. Men Robert, der skal altså lidt mere til at overbevise mig end bare et billede af en dinosaur. Er det rigtigt? Ja, det skal der. Nå for søren. Så var det da heldigt, at jeg også optog en lille lyd af dinosauren. Og prøv I lige at spidse ørerne godt, og så skal I høre, hvad det her det er. Det er helt godt. Det var da ikke en dinosaur, jeg ramte der. Jeg tror, det var et lille ko. Robert, bare skynd dig videre. Det var ikke så heldigt. Nej, det var det ikke. Det er blevet til en enhjørnende ko nu, tror jeg. Men nu skal I prøve at se, fordi nu finder jeg lige et rigtig farligt våben hernede. Ja, over. Der var det. Fordi den her, kan jeg love jer for, den er bare kanonfarlig. For den fløj rundt om ørerne på alle soldaterne i krigen i 1864. Men Robert, prøv lige. Hvad har du tænkt dig med den? Jeg kast med den. Ej, Robert, det går ikke. Altså, se lige her. Lige derude. Ej, det går ikke. Det er jo ude på de seje drenge her foran. Det kan vi ikke. Ej, det er måske rigtigt nok. Men kunne det ikke være lidt sjovt, drenge? Og hvad siger I om bagved? Kunne det ikke være sjovt, hvis jeg kastede med den? Nej, siger de. De holder med mig, og jeg tror faktisk, det er bedst, hvis du bare lige bowler den ud her. Okay. Det var godt. Afsted med dig. Så fint, Robert. Det var vel ikke din rigtig grimme kaffekop, der stod derude, vel? Jo, det var det faktisk, Robert. Ja, den har du så ikke mere. Det har jeg, nej. Det var et uheld, og jeg sigtede kun 100% efter den. Det
Det gør den med dig. Så I så ham inde i dem? Eller så I ham på en skærm? Jeg så ham på en VR-skærm. Ja. Men altså, hvor er I det bedste publikum, jeg nogensinde har haft? Hvor er I seje? Tror I så ikke, jeg skulle ud og lede ude i bjerget ude på VR-udstillingen? Jo. Det var en god idé, Robert. Men altså, det må jeg hellere gøre så. Det betyder, hey Robert, jeg skal have nogle flere godbidder, som jeg hellere skynde mig ud til ham. Hvor var det hyggeligt, I kom. Tusind tak, fordi I kom og hjalp med at finde min hund. Kan I have verdens bedste dag ude i parken? Hej hej! Hej Robert! Så vil jeg bare sige tak, fordi I kom og ville hilse på Robert her. Der er science show kl. 12.30 og kl. 3 igen, og ellers må I bare have en fortsat god dag her i parken.